En, der ikke har kunne træne så meget, det er speedway-køren Nicki Pedersen. For mindre end 10 dage siden brækkede han håndleddet i det svenske Grand Prix. Men udsigten til 4 ugers pause har den danske eks-verdensmester nu vekslet til en startplads i lørdagens Grand Prix i Prag. Hold håndleddet stabilt, sådan at det ikke bare falder hen, for det er klart, at jeg mangler lidt power i selve håndleddet, når det går ind endnu. Nicki Pedersen er i gang med at få rettet den skinne til, der betyder, at et brækket håndled ikke kommer til at koste ham VM-titlen. Det, den er undgående, gør selvfølgelig, at det ikke bare giver sig helt vildt. I stedet for en operation har Fynboen valgt at få udviklet en skinne, der gør det muligt for ham at køre vigtige VM-point hjem i lørdagens tjekkiske Grand Prix. Hvis jeg ikke stiller op på lørdag og forhåbentlig får en 6, 8, 10 point på kontoen, jamen, så kan jeg næsten lige så godt vinke farvel til VM for i år. Skinnen betyder, at Nicki Pedersen, i stedet for at sidde hjemme og følge Grand Prix i Prag på tv, kan sidde på sin motorcykel på slaggerbanen i Tjekkiet. Det er selvfølgelig lidt nyt for mig at skal have nogle ting på. Jeg er lidt old school og vil helst ikke have for mig et nyt ting på. Men skinne eller ej, så bliver det ikke smertefrit på lørdag, uden at det dog plager Danmarks bedste speedway-kører. Jeg frygter det ikke, for jeg ved, det kommer til at gå ondt. Når man har vundet